lige lidt over dem, ikke også? Det. Og du kan også tage fødderne ud af det der, så sker der ikke så meget. Det du skal, det er at hive et hånd i dem og holde i dem. Og du skal faktisk kun operere helst med en tøjle ad gangen. Hvis du skal til at stoppe stregen med den indad, med den ene tøjle. Og så siger du hyppigt for at komme. Du skal sige til mig, hvis du vil stoppe, ikke også? Fordi jeg skal jo kigge. Og du må jo prøve at prøve. Ja. Hvis det er stille, du skal ikke gøre ret meget. Må jeg godt holde med dem her? Ja, du skal holde sammen med det der, ikke også? Ikke ret meget. Så prøv. Ikke hoppe op og ned. Bare sæt stille. Og det er okay. Hva? Det er okay. Det gør jeg. Ja. Prøv at tage den indvendige søjle og fik vågen. Dygtig. Rigtig flot, Oliver. Så får vi op på den anden side. Så prøver du at tage den indvendige søjle. Du får krav lidt der. Det er lov til at hoppe op og ned. Ja, det gør jeg lige det. Bare ved. Nu bliver jeg bare ved. Sådan. Vil du prøve selv? Ja da. Så er du ude om, så. Jeg går lidt ved siden af dig, så. Og så er det helt ned her. Ja. Du skal se Trave. Trave? Trave? Ja, ikke klemme. Ja, hun er lidt til mig. Hvorfor fanden følger hun efter dig? Kom så. Vent. Hvorfor hiver du den ene vej, eller hiver den anden? Nå, her. Ja, bare bliv ved, Løb på en side. Ja, lige. Prøv at falde tilbage af en anden. Se, hvor hun vender. Jamen mor, hvis du nu bare står stille. Ja, prøv at stå stille. Prøv at falde tilbage af en anden. Ja, det er jo fint. Det er fordi, du har lidt mad. Ja. Mor, kunne du ikke prøve at stille ind til far? Så. Jeg prøver at få hende ud der. Ja, hun står jo ikke. Hun står ikke sænklerne mere. Dygtig. Når du tager det, så går hun tilbage. Det var dygtig. Kom, prøv med. Trave. Ja, det er godt. Dygtig. Trave. Og så bare sit. Prøv at stå en anden. Mor, vil du godt bare... Skæld med godt for med. Jeg prøver du så. Kom så. Trave. Kom. Prøv at give. Trave. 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 Annette blev der. Trave. Kom så. Trave. Ja, kom. Annette væk den. Trave. Kom så. Fin ven. Og så sig skridt. Dygtig. Så prøv at skridte lidt på hende. Hvorfor siger jeg egentlig dygtig, når det er forkert? Nej, men men det er, hun er træt. Hun er prøvet det ret meget. Prøv at se, om du kan skridte lidt på hende. Skal jeg altså godt prøve at have en god gang til. Ja. Kom, skridt af. Ja, kom så, skridt af.
Dygtig. Skridt. Det går du ikke. Så prøv at trække den lidt ud her på den tøj her. Dygtig. Ikke mere trav. Hun kan ikke holde til det, Oliver. Det er rigtig, rigtig flot. Og prøv at blive ved så der. Ja, rigtig godt.